velkommen til Viden Om. I dag skal det handle om tørke. Tørke er et begreb, man bruger om et område, der ikke har fået tilstrækkeligt med vand i en længere periode. Dagens tema er tørke, fordi klimaet er under større og større forandringer, det ser vi hver dag. For eksempel i Australien lige for tiden er der voldsomme oversvømmelser, ligesom der også er i Pakistan. I Sydamerika er der masser af eksempler på tørke hele tiden, og det samme sker i Afrika. Andre steder som USA, der ser vi orkaner osv., og i det hele taget ser vi, at klimaet bliver mere og mere barskt. Og så til at forklare os, hvad tørke egentlig defineres som, hvilke former for tørke der findes, har vi fået Peter Emil Wirnfeldt fra Københavns Universitet til at forklare os lidt om, hvad tørke er for en størrelse. Med mig i studiet har jeg Peter Emil Wirnfeldt, som sagt kommer fra Københavns Universitet. Han skal fortælle os lidt om, hvad tørke egentlig er. Der findes 3 forskellige former, og det vil du så fortælle mig lidt om nu, Peter? Wow, det kan du tro, jeg vil. Jeg vil gerne starte med at fortælle lidt om meteorologisk tørke, som opstår i forbindelse med en længere periode, hvor mængden af nedbør er under gennemsnittet. Altså det regner ikke så meget som det plejer, og derved så udtørrer området. Og anden form for tørke, det er agrikulturel tørke, og den opstår, når der er for lidt fugtighed. Så de almindelige afgrøder i området, de kan udvikle sig normalt, og den tilstand, den kan opstå i sådan mindre perioder. Men almindeligt er det, fordi der er under gennemsnitlig nedbør osv. Så de jordforhold, der er, de kan ikke udnytte fugtighed. Og tredje form for tørke, det er hydrologisk tørke, og de opstår, når vandreserverne i det givne område, som er tilgængelige i kilder og søer og grundvand, falder under det statiske gennemsnit. Og denne situation kan opstå selv i perioder med gennemsnitlig eller over gennemsnitlig nedbør, når et øget forbrug mindsker reserverne. Tak skal du have, Peter. Det er også noget med, at der er 3 stadier inden for tørke. Kan du fortælle os lidt om, hvad de stadier er? Ja, det kan du tro, jeg ved. Det første stadie er udblivelsen eller underskud af regn i forhold til den fordampning, der nu er. Og andet stadie, det er indtræderne af afgrøder og planter ikke længere har vand nok til at gro eller overleve. Så kommer vi til tredje stadie, og det er det mest alvorlige stadie, når vandreserverne, såsom grundvand, søer og kunstige vandreservoirer, begynder at tørre ud eller bliver brugt op. Og tak til Peter. Nu går vi videre til Daniela, der vil fortælle os lidt om, hvor tørke opstår. Tak, Maria, og nu vil jeg gerne se på, hvor tørken opstår. Der findes store tørkeområder i øverste del af Afrika, i Asien, i store dele af Australien, og dernæst er der også nogle tørre områder i sydlige Sydamerika. Tørkeområder opstår, når der er de områder, der er meget høj solindstråling, meget høj fordampning og meget lidt nedbør. Tilbage til studiet. Tørke har mange menneskelige omkostninger. I Etiopien lever 87% af befolkningen af kvæg og landbrug. Når tørken spreder sig, forsvinder græs og vand, og kvæget dør. Landbruget er ikke længere frugtbart. Hvis ikke befolkningen flytter til et mere frugtbart område, hvor de kan opdrætte kvæg og have landbrug, dør de også. Også i Australien har tørken konsekvenser. I Australien har man konstateret en særlig høj selvmordsrate blandt landmænd i de år med udbredt tørke. Solen opvarmer jorden. Solens stråler er kortbølgede, meget energifyldte stråler, der stråler ind og rammer jordens overflade her, og så omdanner jorden så de her kortbølgede stråler til langbølgede stråler. Det vil sige, at de så har mistet noget af deres energi, og når så strålerne prøver at komme ud igen, så har vi det her drivhusgasser, der ligger som en atmosfære rundt om jorden. Det vil sige, at når jorden har omdannet de her kortbølgede stråler, bliver de så til langbølgede stråler, der stoppes reflekteres af drivhusgasserne, fordi der ikke er nok energi til, at de kommer ud igennem. Og så stråles de tilbage igen på jorden, det vil sige, at varmen bliver holdt inde i jordens atmosfære, og dermed bliver jorden så varmet med yderligere op for over en lang tidsperiode. Det er også derfor, at vi ser, at den gennemsnitlige temperatur på jorden er blevet højere de senere år. Og det vil så også sige, at når jorden så, når der så endelig kommer vand til de meget tørre områder, altså de meget varme områder i forvejen, så vil det også hurtigt blive fordampet af varmen, som forøges år for år. Ja, det var sådan set alt, hvad vi havde for i aften i Viden Om. Tak fordi I så med. Næste gang skal det handle om oversvømmelser. Tak for i aften.